So, Mama's been brief this week. Trotz Gott. Ja, nein, die Kurve nehmen zu mir. Okay, wir liegen in den Überblick. Perfekt. Jung wurde verlockt. Komm mal, Trotz der Schwellbremse. Schwellbremse, ihr habt mich gehört. Wenn, du komm mal rüstelst, oder? Har I lyst til, at vi prøver at lave en eftersøgning på et rådyr? Ja. Er I med på det, dreng? Begge to? Ja. Kan I prøve at se her en gang? Kan I prøve at tage min hånd her? Kan I se her? Se lige her. Jeg kan se, at græsset er blevet rødt. Kan I se det? Ja. Kan du prøve at tage på en finger sådan her? Sådan der. Og så prøve at dufte. Kan man mærke? Det er sådan helt frisk kødduft. Ligesom når der er hakkebøf på. Man står hjemme og laver køkkenet. Kan I se det? Og så prøver vi at gå herover og se, så ligger pilen lige hernede, godt begravet i græsset. Prøv at se, om du kan finde den også, Maner. Prøv at se, om du kan finde pilen. Kan I se den der? Prøv at tage den op til at se, om der er blod på fanerne. Ja, nu skal vi ikke røre ved fanerne for meget. Gør vi, så trækker den ud her. Åh, der er godt med. Prøv at se der. Der er godt med snask på, ikke? Prøv lige at holde den stille der en gang. Ja, det ser godt ud der. Prøv at se, der er helt frisk. En lille smule lysblod. Det ser fornuftigt ud, hva'? Ja, det ser godt ud. Og nu så jeg så kigger vi efter svangsporet. Ikke sandt? Nu løb den her vej her, så det er sådan ligesom en god indikator på, at vi starter på at lede den her vej, ikke? Ved du hvad, så går vi efter sporet der. Prøver vi at køre efter sporet. Så du lige den ene pil ind der. Så stiller vi lige pilen her, hvor vi anskuddet er, det her. Sådan der. Så må I ikke røre ved den vel, dreng. Men vi går også efter blod. Skal vi ikke gøre det? Skal vi prøve at gå efter blod? Kan du se, der er lidt der? Der er der blod. Kom med, du følger med her. Det er spændende det her. Nu skal vi se, om vi kan finde dyret. Er der noget der? Det røde der. Ja, ja. Hvad med det, der er der? Der er også noget der. Er der meget på der? Ja. Og hvad med det herinde? Er der noget her? Der er også noget der. Kan I se det? Det tyder sådan på, at den løb herinde. Den vej der. Har du en idé om, så du sådan nogenlunde, hvor du ramte den hen, tror du? Jeg tror, at den sidder måske i et dobbelt lungeskud. Jeg tror, den er lidt bag ved hjertet. Okay. Nu kan jeg ikke helt... Er det ikke også noget med det lysblod? Det er lidt... Er der noget med hunden, Gabriel? Var der lys i nokken? Kom nok. Det er fint. Der. Er der noget her? Skal vi se. Ja, det er godt, Gabriel. Kan vi se, om vi kan finde noget mere herinde? Det er fint, det der. Ja, det er flot. Du har så gode øjne, Gabriel. Det er så sagt, du er med ude. Emanuel, vil du også hjælpe, eller vil du lige op og sidde på armen her? Jeg tror, han er træt. Han er faldet i søvn i stigen, du. Jeg havde de to drenge med uden stige. Nå, var ikke gode. Ja, det var fint, han. Nu skal vi lige finde ud af, hvor vi skal herfra, Gabriel. Ja, nu skal det ikke gå for hurtigt. Ikke? Kan du finde noget? Nej. Det sidste blod, det er også her, men den løber herind. Ved du hvad, det kan også godt være, at vi skal til at... Der er godt med blod der, hva'? Ja, så fint. Og hvor er der mere hen? Så er den nok løbet derovre. Ja. Har du fundet noget derovre også? Skal vi prøve at se? Vi skal gå videre. Kan du se mere? Kan du prøve at se lige der? Kan du se noget lige der? Ja. Så skal vi lige finde den. Vend en gang. Den ligger lige der.
engang. Rolig, rolig. Den ligger der. Nå, ligger den derinde. Den ligger der. Gabel, du skal næsten have lov, at Emanuel også bruger ind stille og roligt. Så kan du se, den ligger lige sporet der. Emanuel, vil du ned? Nej. Den ligger derinde. Jeg går ind på den anden side her. Så ligger den der. Det er en flot buk. En rigtig flot buk. Vi prøver at trække den ud, så ser vi, hvordan den ser ud i noget mere lys. Det er helt inde i skyggen af træet. Skal jeg lige gøre det? Et godt gabel, du hjælper til det her. Det er også en stor buk. Det er en rigtig flot stor buk. Så skal vi lige se. Lægger vi den lige her, Gabriel, på så? Ja, læg den lige der. Det er godt, Gabriel, på så. Gør vi lige så den her? Nej, hvor er den flot, hva'? Hold da op. Hvor er det et flot dyr, hva'? Jeg skal lige se, hvor jeg har skudt den. Ja. Se her. Okay. Prøv at stille om på siden, Gabriel, så jeg kan filme den. Så kom herover, så sætter vi os her ned. Prøv at se her, så sætter vi os begge to her. Så kom her, kom herover. Sådan her. Så lige filme den her først. Det her, det er... Men ja. Jeg er lige ved at zoome ind på dens opsats der. Kan du se rampen der? Nej, det er udgangshullet, ikke? Udgangshullet, ja, med pilen her. Skal vi... Nej, det var flot. Filmer du? Ja. Okay. Jeg tror, det er det indgangshullet, det der. Der er blod overalt. Der er nu skal du høre, hvad der skete, ikke? Den kommer ud, og så stiller den sig på... Jeg har besluttet mig for i dag ikke at skyde på mere end 20 meter. Det har jeg faktisk generelt en regel om, fordi jeg føler ikke, at jeg er dygtig nok skyttet til at skyde længere ude. Men den kom ind og stillede sig på det, jeg havde målt til at være 18 meter, så det var helt perfekt. Den står lige og klør sig selv lidt på baglåret, slipper den det, og så sender jeg en pil afsted. Og fornemmer, at det er et rigtig, rigtig godt skud. Men nu kommer vi hen til den, vi har fået blodspor lige herhen ved hjælp af min jagtkammerat Gabriel her. Han var øjnene på turen her, på eftersøgningen. Og så ser jeg så, at den er skudt lidt langt tilbage, et leverskud. Men vi finder den. Og den ligger og forender. Så det var en rigtig vellykket jagt. Jeg kunne godt have tænkt mig, at den sad lidt længere fremme. Højden er perfekt, men lidt for langt tilbage til min smag. Men et smuk dyr. Og se, hvor den flot. Altså, en ulige sekshænder og en dejlig fin, prøv at se, en fin rosenkrans. Hvad er det for en? Det her, det er en ulige sekshænder. Kan du se det? Skal vi lige tælle sammen her en gang? 1, 2, 3. 1, 2. Det vil sige... Prøv at vende siden imod mig her, for jeg zoomer lidt ind her. Nu. Og jeg lige ser opsatsen en gang. 1, 2. Nemlig, ja. Så hvis der var 3 på den her, så var det en 6. Ja, den, hvad siger du? Hvad siger du igen? Der er mange perler på den. Der er rigtig mange perler på den. Og den har rigtig tykke pinde her på det. Der er også perler helt op til. Er der rigtigt? Det er der også. Tillykke med den flotte bog, Kasper. Tak. Og tak fordi jeg måtte komme på jagt hernede. Det er altid spændende. Og hvor er den fin rød, hva'? Flot dyr, hva', Gabriel? Mm. Tak, Dennis. Det er en succes hver gang, det her. Det er så dejligt. Smuk sommeraften. Super. Velkommen. Super. Det her er sjovt nok det største dyr, jeg har fået. Selv med rifle har jeg ikke skudt en større buk end det her. Og det er med bue, min bærebue. Flot. Den er, og en den perfekt servering. Jamen, den er jo simpelthen, prøv at se, den er tyk i gåset også. Tykke topspor, så den er rigtig flot. Det er en rigtig, rigtig flot bog. Det er det godt nok. Virkelig pænt. Hold da op, mand. Ja. Det er helt vildt. Det er helt vildt. Han kræver en lille en til halsen, og så ja, et par high fives. Og hvad siger I, drenge? Må jeg få en high five? Tak for hjælpen. Tak for hjælpen. Tak for jagten. Ja. Hvor er det godt. Nu skal vi hjem og have en bajer, og så skal vi i seng. Eller en sodavand. Er jeg siger til det? Ja. Ja. Tusind tak. Skal vi få den slæbt hjem? Få den gjort ordentligt, så vi kan få noget godt kød ud af den? Skal vi ikke gøre det? Indvolden ud af den. Ja, vi skal have indvolden ud af den. Skal vi gøre det? Ja, vi kan godt lige gøre det lige nu. Vil du ikke tage fat i den her i stedet for, Kenton? Den der. Og så slip den der. Og så går vi. Så går vi her. Så er den her. Er du klar? Så går vi her. Ja. Skal jeg tage den, så kan du ligesom pege, hvor vi skal gå hen. Hvis du bare peger, hvor vi går, skal gå hen. Og så slæber også der. Og se, hvor han er god til at hjælpe med det her. Sådan der. Vi går den her vej i det høje græs her. Kan jeg slet ikke finde hjem, vel? Hvis vi går den her vej, så gør det.
Jo. Sådan der. Det har været en fantastisk sommeraften. Perfekt afslutning. Solen har lige sagt godnat. Ja. Nu skal vi snart hjem og sove, ikke? Og jeg tror, vi kommer til at drømme om en god jagtoplevelse. Ja. Tror I ikke det? Ja. Tror I, vi kommer til at glæde os til at få en rigtig god rådyrsbøf? Ja. Tror I ikke det? Det bliver så lækkert. Det flotteste dyr, jeg har skudt. Selv med riffel. Efter alle de år med riffel har jeg ikke skudt større dyr, og så sker det med bue. Fedt. Fantastisk. Det kørte også lige efter drejebogen, du. Fuldstændig. Tillykke med det, Kasper. Det er fint. Tusind tak. Jeg skal lige have et nære billede af den flotte bog til sidst her. Du har blod på lidt i andre. Ja, det er altså. Det er den, jeg har.